institutioner, journalister og brandfolk og vidner melder ind til verdenspressen, at man hører eksplosioner og bygningerne derfor er faldet sammen. Og jeg tænker eksplosioner og militær. Man sidder inde på fjernsynet og ser meget bekymret ud, fordi han siger, det er jo ikke alene det faktum, at bygningerne er blevet ramt af et fly. Det er det faktum, at de er fyldt med sprængstoffer, for ellers så kunne de ikke falde sammen på den måde. Og så går tiden. Dagen efter, der ser vi de samme billeder, der ser vi de her